og velkommen til Grøvenrapporten. I dag der har vi endnu en gang Camilla med. Hej hej. For vi skal blive en grøn kanal. Skal vi nemlig? Ja. Og hvis I ikke har set vores video, hvor vi laver en nepalesisk ret, som er det første afsnit i vores lille serie om at blive en grøn kanal, så kan I lige klikke her oppe i kortene. Er det rigtigt? Der fortæller vi nemlig om, at vi samler det skrald, vi får ud af vores ret. Og det er det, vi har her foran os, fordi nu skal vi bygge en and ud af skrald. Skal vi nemlig. Og du er nødt til at fortælle, hvorfor vi skal bygge en. Jamen det er faktisk fordi, at i Nepal, der er man begyndt at bruge ander på sine rismarker. Fordi at både de spiser nogle insekter, der ikke skal være der, noget ukrudt. Og samtidig, så når de skider, så gøder det markerne. Så vi har også, der var lidt ris, som vi måske kan huske, der faldt ved siden af. Så jeg tænker, at vi kan starte med lige at lave rismarken her til vores dejlige and. Jeg tænker, at vi måske skal have fisket noget af alt det her skrald ud. Ja. Jeg tænker, der var det dårlige løg. Der var et dårligt løg, men skal det være hovedet? Jeg ved ikke, om det her kan være en krop. Ja, det kunne det måske godt. Jeg nåede lige at hakke ned i det her og se, at det ikke var så godt. Ja, så kan det... Ja! Man kan ikke helt stå. Nej, men... Kan man mase den her lidt flad? Det er måske farligt. Sådan der. Ja. Det er en anden numse, måske. Ja, numsen er den. Men spørgsmålet, ja. Kan den vække sådan der? Ja, sådan der, måske. Så vi skal have et næb. Det er næsten det vigtigste på en anden. Ja. Vi Hvad har kan vi bruge? Vi kan lige se her. Vi har lidt, lidt plastik og grøntsagsskræller og lidt. Måske vi kan bruge nogle hvidløg. Men jeg ved bare ikke, hvordan vi skal sætte det fast. Jeg har en elastik, godt nok. Ja, vi havde en elastik til overs. Men jeg ved ikke helt. Kan man bruge dem som øjne? De her hvidløg? Jeg tænkte bare, at man kunne måske også bruge det som næb. Men der er også noget, der godt kunne ligne et næb her, måske. Jeg har også den her dejlige. Og den er også fed som et næb. Ja. Det kan være, at vi lige skal finde en kniv. Jeg sætter den her næb på imens. Ja, det kan der noget. Der kommer knive her, så kan vi skære nogle huller, så tænker jeg, at vi kan proppe det ind der, måske. Smart. Jeg har lidt fået næbet til at sidde. Ja. Det kan godt være til øjnene, at det kræver lidt mere. Jeg tænkte bare, at det måske var nemmere, hvis man lige lavede sådan nogle snit. Snit for. Det ser farligt ud, det. Ja, det gør det lidt. Rykker lidt til side. Prøver lige at tage det her ned. Det blev faktisk også meget sød sådan. Så prøv at sætte hvidløgene i. Ja, ellers var der også nogle forårsløg her, hvis de ikke kan være der. Jeg prøver lige at dekorere kroppen lidt med sådan noget, ja. Så kan det være, at det ligner lidt nogle fjer. Ej, er det svært at få til at hænge ud? Nu tror jeg i hvert fald godt, der kan komme nogle forårsløg ind her. Fedt. Havde vi et forårsløg mere? Ellers må den jo have to forskellige øjne. Skal vi så prøve at putte den på igen? Ja. Den har sådan nogle vinger her. Dem kan vi også putte på. Jeg synes, det er en god and. Det er en god and. Jeg kan lige få lidt hår her på toppen, hvis det kan blive der. Sådan. Det er dejligt. Den er flot. Den vælter lidt. Sådan her. Så! Nej! Den hovedløse and. Den hovedløse and. Sådan. Så kan vi lige lægge nogle fødder hernede foran med de her hvidløg. Sådan der. En fod. To fødder. Det er simpelthen den bedste and, jeg synes, vi kan præstere med det, vi har her. Ja, altså det ligner måske ikke super meget en and, men det lidt. Jeg synes, den er god. Jeg synes, det er godt klaret. Ja. Det fede er jo, vi har jo slet ikke fundet noget. Det er jo bare alt det, vi havde brugt fra maden. Så man havde det jo bare lige. Ja. Men det var ligesom den and, vi fik lavet. Men den der and, den skal jo op og stå ved siden af din seng derhjemme, ikke? Jamen, jeg tror ikke, jeg kan have den med toget, desværre. Nå. Jeg lugter rigeligt af bål, så hvis jeg også tager den der med, så er der slet ikke nogen, der vil sidde ved siden af mig. Men det er meget rart jo. Det er selvfølgelig rigtigt. Det kan også noget. Nej, men vi fik lavet den her and, og det var virkelig en hyggelig og sjov aktivitet. Og det er da ret fedt at kunne blive en grøn kreds, bare ved at bygge noget af det. Det er nemlig det. Det kræver ikke særlig meget. Det kræver bare, at man ligesom prøver at tænke lidt anderledes, end man er vant til. Ja. Jamen, tak fordi du ville være med i den her video. Og tak fordi I derude så med. Hvis I synes, den her video var fed, så smid lige et like. Og smid også et like, hvis I er en grøn kreds.
Hvis du klikker lige her, så kan du se 10 facts om Globus. Og ellers så må du bare have det mega godt, indtil vi ses igen. Hej!